Det kan godt være, at den her bog den vil opleves som lidt langhårdt, lidt for fyldt med fremmedord. Og den er egentlig heller ikke særlig folkeligt skrevet, selvom den egentlig plæderer for det folkelige. Ja, udgiverne selv de skriver selv, at deres essays måske kan opfattes som direkte højrøvet. Alligevel så vil jeg gerne anbefale den her bog, på jagt efter sprækker af lys i, i det moderne. Den er skrevet af en gruppe højskolelærer fra Røns Hoved Højskole, som ligger ved Flensborg Fjord. Og de her essays de blev til på grundlag af de samtaler, som lærerne har haft hen over spisebordet på Rønns Hoved Højskole. I spidsen for udgivelsen der står øh, Tue Kærhus, der er øh, højskoleforstander i øh, Rønshoved. Nogle af de emner, der tages op, jamen, jeg kan nævne nogle eksempler. Der er en skribent, der pladerer for, at vi skal have nogle flere faste ritualer i vores samfund. Der er en skribent, der taler for, at der skal være en ledende kultur i Danmark, som alle, der bor i landet, på en eller anden måde skal acceptere. Det man også på tysk kalder for eine Leitkultur. Der er en øh, skribent, der mener, at øh, de store danske folkepartier øh, har, ligesom har tabt forbindelsen til øh, den grundviske tankegang og er blevet alt for politisk topstyret og øh, teknokratiske. Så er der også øh, en, der øh, forklarer, hvorfor det i dag er middelklassens børn, øh, der i høj grad har brug for at komme på højskole, hvor det jo for 100-150 år siden var bunde almuen, som øh, højskolerne øh, appellerede til. Det er en udfordrende bog at læse, øh, og man kan også sige, at det vil være trist, hvis vi alle sammen ville være enige i det, der står i bogen. Øh, men den, skribenterne de skal i hvert fald have ros for, at de tør sige det moderne imod, fordi det har vi nogle gange brug for. Øh, vi har brug for at stoppe op og tænke os lidt om, og det hjælper den her bog også med.